Hold nu op, der er mange baller. Det er lige en nummer større end din. Terkel? Ja, hvad nu? Gider du ikke godt til at følge mig hjem, Terkel? Du kan sgu da gå selv. Det er fordi, jeg har glemt min nøgle. Nu så tag reservenøglen. Jeg kan ikke huske, hvor den er. I skuret under urtepotterne. Terkel, det er bare fordi... Lad os nu være helt ærligt. Den er jo lidt stor at flytte rundt på, så derfor så har vi... Nej, stop den! Snoren knækket! Nej, det er direkte fjernsyn! Ja, undskyld, jeg står og griner, men vi står altså inde i Tivoli, og snoren knækket. Er det ok? Er det ok? Monique, ejeren af bilen her bag mig, næste gang overvejer i... Ej, shit. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at lære at ryge virkelig fedt inden fredag i næste uge. Der er du godt nok heldig. Altså, det kan snilt lade sig gøre. Og det er helt galt. Så rigtig du går. Det var godt. Skal jeg lige gå det igennem for dig? Mega gerne, ja. Her, der har vi den til dig, der døjer med klassisk usikkerhed. Ja. Den får dig til at fremstå som en all-around hård type, der bare ikke giver en fuck. Den er stort set den samme som den første. Smøgen er lidt længere. Giver dig 50 sekunder ekstra fedhedsrygning. Det er fedt. Du kan også rulle selv. Fremstå lidt intellektuel. Det er bare vigtigt, at pigerne lige ser dig lave den. Hvilken en er du på lige nu? Den sidste. Ja. Og jeg boller hele tiden. For reals? For reals, motherfucker. Ej, jeg gad godt bolle. Noget mere. Jeg boller virkelig meget. Altså, hver dag. Slæf, du gør. Ja. Slæf, du gør. Selvfølgelig gør du det. Ja, jeg gør det. Ja. Klipper vi lidt af dusken og mærker rigtig godt efter, om hullet er stort nok. Hvis ikke, så stik et par fingre op, eller måske 3, så der er rigtig god plads. Nu må vi jo heller ikke glemme pølsen. Og hvad er en pølse uden ost? Hold godt fast i jernet, mens du griber stille og roligt frem og tilbage. Jeg har det lige nu, ikke også? Varmelt. Hvis du selv har prøvet at spise alt for mange chips, eller alt for meget McDonald's, det kan jeg love dig. Og så får sådan en kvalme, og sådan, det bare Jeg føler, at vi skal have footage til at komme på banen med de her challenges, ikke også? Jeg føler, at vi skal have footage til at rulle en 100.000 kaloriers challenge, ikke også? Inden brunchen er overstået. Jeg føler, det er der, vi er. Jeg fra en forening imod fede mennesker. Kan du fortælle lidt om, hvad det går ud på? Jamen, det vi for eksempel kan finde på at gøre, det er at lægge på lur. Yes, your mother is happy to suck the sponsor. But she's not here. She's in Kenya. No, it's a joke. If you say like, oh, I'm so tired, it's I was so working all night. And then I say, yes, your mother is tired, she was working all night. But how do you know that she was working? I don't know. It's just something people say. Who says that? People, you know. People are talking about my mother. No, it's not just your mother, my mother too, everyone's mother. People like to talk about mothers here. It's not, it's just humor, a joke. It's a joke? Yes, it's a joke. Ah. It's like she said that also yesterday. Who said what? She. Who is she? Your mother, for instance. Did you talk to her yesterday? No. It's just, I'm tired. Yes, she said that also yesterday. You're joking with basic information that you got from someone yesterday. Sunday, it's simple. I say it's warm, and you say your mother is warm. She said that also yesterday. So you're making jokes about conversations that has not been there? Yes! Finally you understood. Not funny at all. Your mother is not funny at all. That is true. She's not funny. Laver du udover fodbold? Jamen altså, jeg tjener ude på Rudbøl Grænsekro, og så spiller jeg noget rollespil sammen med nogle kammerater, og så tager jeg ud til fester og stripper, fordi folk de vil jo gerne se den her krop.
Fungerer arbejdsfordelingen mellem jer? Jeg synes faktisk, det fungerer rigtig godt. Jeg tjener pengene, og så tager Christine sig af det huslige. Ja, altså jeg kunne godt tænke mig, at du hjælper bare en lille smule mere til derhjemme, jo. Så skal jeg til at være hushjælp oven i mit job som CEO. Nej, Ulrik, ikke hushjælp, bare... Nej, det er fint. Jeg kan sagtens være hushjælp på fuld tid. Så skal du nok begynde at arbejde igen. Hvad er det, en sygeplejerske tjener årligt? 370.000. Det dækker renten på huslånet. Men så er der nok ikke penge til mad. Ulrik, hold nu op med det pjat, ikke? Det er faktisk noget pjat, fordi en sygeplejerske tjener 375.000, og så er der jo hele 5.000. Men prøv at høre, Trine, du er klar over, at du går ud en gang imellem og spiser på McDonald's, ikke? Jeg har kraftigt ikke været på McDonald's. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Pizza. Det kan jeg så ikke huske. Jeg hader den slags døre. Det gør jeg altså. Ej, med 3 pladser. Der skal ikke være biler med 3 pladser på anden række. Det er noget pis. Det er en misforståelse. Hvad med noget lort? På mit budget, så løber tingene også kun lige rundt. Så du har lavet et budget, hvor du har sat 11.000 af til mad? Nej. Hvorfor har du så brugt 11.000 på mad? Ved det drejer sig om, Connie. Fordi... Jeg skal have time-out. Det er fair nok. Nej, pas på at gå væk, for ellers slår jeg dig. Fedt. Jeg kan godt forstå, at du siger det, du siger om aftenen. Hvad siger han om aftenen? Løb væk lige så hurtigt, som jeg overhovedet kan. Vi har mødt hinanden som voksne mennesker. Ja. Det er okay, det kan vi godt. Det vil vi også gerne. Så skal du stoppe med at være martyr, for man kan Det ikke er begge ikke noget dele. med martyr at gøre. Jo, det er det. Jeg har sgu ikke kunne se, at jeg havde 60.000 om måneden. Jamen, det har du haft. Ja. Ligner det ikke meget, hvad den giraf? Nej, det gør jeg. Det ligner en stor, fed pik. Hvad fanden kigger du på? Lorteabe. Velkommen til Luksusbolig, hvor vi i dag er taget til Hellerup. Der skal ikke herske nogen tvivl om, at det her er et område, hvor man skal have den helt store punkt frem. Det er simpelthen her, man finder nogle af byens største og flotteste kasser. Underetagen her, den er for tiden plaget svamp, så vi lister stille og roligt ind ad bagindgangen. Selvom vi selvfølgelig helst vil gå ind, hvor måtten er. Og er du klar, Thomas? Ja. Så siger jeg 1, 2, 3, nu! Ej, Thomas, tror du ikke, du skal passe på hænderne? Jeg tror bare, vi stopper, Thomas. Der er gået 15 sekunder. Det er Jan med 3 sønner. Og Jan, jeg tænker allerførst, hvor er konen henne? Min kone, hun er hjemme. Hun har lige fået sommerferie, for hun er skolesekretær, så nu skal hun til at holde sommerferie. Hvad siger hun til, at du bare lige tager de 3 drenge med? Jamen, da jeg informerede hende om, at vi nok blev kontaktet af UEFA og kunne komme herned til Baku, sagde hun ville med. Men det duer ikke. Jeg ved, jeg har 38 års bryllupsdag på Wembley, hvis Danmark skal derhen. Så det kan jo være, at hun kan få lov til at komme med der. Nej, det kan hun ikke. Vi skal til Samsø næste uge, vi skal have cyklerne med. Man skal jo spare et eller andet sted.